Jeg har taget en tur i Øresund for at trolle nogle torsk, og med mig der har jeg LifeSight, som også kom frem på skærmen her. Billedet vi ser skal forstå sådan, at vi sejler mod højre, som også ses på ikonet oppe i højre hjørne. Og ned under os, der har vi et trollingløg der og et der. Og bag dem, der ses et blink der og et der. Alt det andet op over og imellem lodderne, det er skidt og møge, ålgræs osv., der sætter sig på downriggervejen. Vi zoomer lidt ind på skærmen, og så kan man fornemme en torsk, der kommer ud fra højre side af, lige lidt over bunden, der sådan glider ind under løjet og derefter blinket. Og når den opdager blinket, så kan man se, den rejser sig op for at hugge på blinket. Og her kommer der en flot Øresundstorsk op, som får sin frihed igen. Jeg har sat grad igen med samme opskrift, og den her gang kan man ligesom fornemme, at det nederste lod er lidt længere bagude, på grund af at der er lidt mere strøm. Bag lodet der har vi blinket igen, og vi zoomer lidt ind, og så kan man ligesom fornemme, at der kommer et mål op bag ved blinket, som forsvinder igen og igen hugger. Der. Og det var så en lidt mindre torsk, som selvfølgelig får sin frihed igen. Jeg håber, I kunne bruge den her lille film til noget. Og hvis ikke, så er I venlige til at skrive nogle spørgsmål i kommentarfeltet. Kan I have det godt? Hej!